en dag, som vi er rigtig, rigtig mange, der har glædet os til. Aarhus borgmester Jakob Bundsgaard og direktøren for Kulturhovedstaden Rebecca Matthews var med til at skyde kulturfesten i gang, og de gjorde det begge på klingende dansk. Hvor er det dejligt at se så mange ansigter her i dag. Rejsen til 2017 blev afholdt i Ridehuset i Aarhus fra den 14. til den 18. april. Her kunne publikum opleve 65 konkrete projekter, mens der fra scenen var underholdning med både taler, musik og debat. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, de har gjort et rigtig godt stykke arbejde med at få den her rejse indtænkt i den rute, som man går. Jeg synes, der er bestemt en god stemning her, og det ser også ud til, at der er blevet brugt tid på det her. Arrangementet var åbent for alle, og formålet var blandt andet at synliggøre mangfoldigheden i Aarhus 2017 for publikum. Få vist noget af den volumen, idérigdom og de kræfter, der ligger bag at skabe Europæisk Kulturhovedstad 2017. Temaet det er sådan noget med rethink. Nu ved jeg ikke, om du taler engelsk, men det er at tænke anderledes. Hvad synes du om det? Ja, jeg synes, det lyder fint. Ved du hvad, det har jeg ikke nogen problemer med, fordi jeg har arbejdet med udvikling i 25 år, eller med nye ting, så det går det om at tænke anderledes. Vær med til at lave en ny verden og gentænke den igen, og prøve at se, om vi kan få noget nyt ud af det, vi har. Omkring 8.000 mennesker besøgte udstillingen Rejsen til 2017, og ca. 100 frivillige hjalp til. Dermed er cirka en tredjedel af det samlede program for Aarhus 2017 nu præsenteret, og næste gang sløret løftes for nye projekter bliver i januar måned 2016. Men nu er kulturfesten altså sat i gang, og mange glæder sig. Nu er jeg fra København og flyttet til Aarhus, og jeg synes, det er spændende, at sådan en lidt mindre by, sådan går forrest for kreativ tænkning.